jeg se dig, Erik. Der er noget, jeg skal sige til dig. Hvad mener du? Hvad betyder det her? Ja, det ved jeg ikke, men jeg skal rejse i morgen. Det kan ikke passe. Du har jo altid været modstander af krig. Ja, men altså, jeg får lov til at forsvare vores land. Er det ikke en gyldig nok grund? Det kan du da ikke bare gøre. Hvad med barnet? Altså, det er heller ikke noget, jeg ønsker, altså. Men nogen skal jo kæmpe. Preusserne skal ikke tage vores jord. Vi skulle jo være en familie, Erik. Fatter du ikke det? Familie holder sammen, Erik. Jeg kan ikke blive hos dig, hvis du tager afsted. Forstår du det, Erik? Har du tænkt over, hvad der sker, hvis jeg ikke kæmper? Hvad, Freja? Prøv at tænke over det. Hvordan kan du have, at jeg skal klare det her alene? Jeg kan ikke klare det uden en mand. Hvem skal pløje vores jord? Freja, det skal jo nok gå. Vi kan jo finde ud af noget. Vi kan spørge Knud. Han er jo trods alt vores nabo. Erik, hvis du tager afsted, så må jeg finde en anden. Jeg bliver nødt til at tænke på barnet og mig selv. Kan vi ikke finde ud af noget, Freja? Jeg kan ikke overskue det her lige nu. Hvad betyder mest, Erik? Dit land eller mig, dit barn? Freja, det ved du godt, jeg ikke kan svare på. Jeg vil være sammen med både dig og barnet. Vi bliver jo nødt til at kæmpe. Det er trods alt vores pligt. Gå! Kan vi ikke lige... Gå!